Et af de emner, vi diskuterer i Hørsholm, det er jo vedligeholdelses- og et eventuelt vedligeholdelsesefterslæb. Og der er blevet fremlagt en rapport, og den skal vi så tage stilling til på augustkonferencen. Men vi har jo også nogle bygninger, som vi ikke benytter mere. Altså, det er jo det gamle fritidshus, det gamle rådhus. Så der er nogle ejendomme, som vi ikke bruger mere. Men selvfølgelig skal vi sikre, at vi har en vedligeholdelse af vores ejendom. Og det kommer vi også til. Det er jo en fælles kommunal opgave, og det er jeg tryg ved, at vi nok skal få styr på.